Ja, velkommen. Jeg vil lave nogle forsøg med katalysator. En hurtig måde at få CO2'en ud af en cola, det er ved at ryste den og skrue låget af. Og så ryger alt CO2'en ud hurtigt. Og det er fordi katalysator, der er så meget tryk på, så ryger det hurtigt ud. Ja. Nu vil jeg så lave et katalysatorforsøg, hvor jeg kommer nogle Mentos i en cola. Fordi det giver så meget tryk på, at det kommer op i et springvand. Når jeg så stiller den her, så kommer Mentosen i. Så går det så stærkt med at få alt CO2 ud, fordi der kommer så meget tryk på. Ja, velkommen igen. Nu har vi prøvet, og der kommer nogle Mentos i en cola og skruer låget på, så der er så meget tryk på. Og så skal vi prøve at ryste den. Og så kaster vi den ned i jorden med bunden først, og se om den kan flyve op. Det skal vi prøve nu. Ja, og den fløj så afsted, som I kan se.